Katrine, tillykke med prisen som årets kvindespiller 2013. Hvad betyder den pris der for dig? Jamen, den betyder selvfølgelig en hel masse. Jeg er glad, og jeg er stolt, og jeg er rørt og taknemmelig. Jeg er virkelig stolt over, at der er de kvindelandstrænere, som har peget på mig som årets spiller i år. Og det var foran nogle store stjerner, der også var nomineret. Så jeg er selvfølgelig rigtig glad. Den er jo med til at sætte et punktum for en lang og flot karriere. Hvordan har du med den her afslutning, du har fået på karrieren i aften? Jamen, jeg har det jo godt med den. Altså, hvis jeg skulle have tænkt for 10 år siden, hvilken måde jeg gerne ville slutte af på, så tror jeg ikke, jeg kunne have tænkt nogen bedre måde end den her. Selvom jeg også er trist. Jeg er trist over, at fodbolden lige for mig er slut nu. Jeg elsker stadigvæk at spille, men jeg er glad, og jeg er stolt. Jeg kunne ikke have ønsket mig nogen bedre afslutning. En af de ting, du også får den der for i år, det er for at have været med til at få de almindelige danskers øjne op for kvindefodbolden, hvad det er leveret op i Sverige. Hvordan har du det med, at du har været med til at have den effekt her i de sidste år som aktiv? Jamen, det er jo den effekt, jeg håber vil befæstne sig, og vil, altså den effekt, som vil bygges ud i de kommende år. Og hvis vi med dansk kvindefodbold vil være med i toppen, så må vi ikke hvile os, eller hvile på laverbærene nu, fordi vi lavede en god præstation. Vi må arbejde stenhårdt for at skabe resultater igen og igen. Og det ved jeg, at der vil blive gjort. Og da du fik den her priskat, så fik du jo stående bifald ind i salen. Hvordan havde du det lige der, hvor alle rejste op og klapper af dig? Jamen, jeg var overvældet. Det var fuldstændig vanvittigt. Jeg satte mig ned. Jeg så faktisk ikke engang op i salen, men jeg så dem omkring mig, de stod, og der var der et kamera, som lyste ind i hovedet, så jeg var lidt paf. Jeg så i år på Mia Brogaard, så stod hun med tårer i øjnene, så det var svært at holde tårerne tilbage. Men overvældet, rørt, glad.